Oh, yeah.
Thank you.
Jeg har lidt sur, fordi jeg har været ude i løbet af
Thank you.
Beide Tor. Okay, screw you.
Hvis du har overskud til det, så kan man godt registrere hvem der scorer. Ja. Det er ret nemt. Ja, jeg har opdateret den. Det står der. Nu så måtte her. Thank you.
Men mindre I spørger. Ej, du er aldrig to gange.
Jeg kan godt være dommer, men jeg gider ikke over på den anden side, du. Bare tryk escape, du hjælper. Ja, jo, jeg står lige her fuldkommen klar. Ja, men det gider jeg ikke. Jamen, er der nogen? Hvem smutter ud? Ja, det gør jeg. Slap nu af. Vi skal gøre det. Kan vi få afgørs til at tage dommerbord? Tag et dommerbord. Fantastisk. Jeg vil lige være med en veps. Kan man måske bare en halv meter eller sådan noget? Ja. Hvis du tager hjernet der nu.
Jo, men det er, altså, jeg nok tænker mig. Sådan der, ja. Vi kan lige prøve at se, om det regner mere herinde. Jeg tror, det har hjulpet ret meget. Så er det bare lige med at få... Sådan der. Oh, der var jeg derhen jo. Jeg tænkte, jeg var her. Jeg prøvede at sådan op, men man skulle slet ikke finde den. Ja, det er et problem, at dameholdene ikke spiller før. Det er nødt til at sætte fisken, men jeg ved ikke, hvordan jeg opretter dem. Jeg har skubbet det lidt ind, og skubbet den der lidt frem, men jeg ved ikke, om det er noget. Yeah.
3, 4. 1, 2, 3, 4. Jeg tror, det virker. Ja, og velkommen til Danmarks turnering i kajakpolo. Vi er nu på med speaker. Jeg kan fortælle, at der er cirka 6 minutter tilbage af første halvleg af damernes kamp her, som er mellem Odense Skovshovedholdet i det røde og Neptun i det blå. Det står på nuværende tidspunkt 1-0 til Neptun. Vi beklager, at vi har lidt tekniske problemer med grafikken. Det er simpelthen, fordi vi har været nødt til at ændre programmet. Og der er scoring her fra Sara fra Neptun i nummer 5. Rigtig fint skud udefra. Men ja, der har simpelthen været nødt til at blive ændret noget i spilprogrammet, fordi der har været regn og torden herude, som har udskudt spillet. Og derfor så er vi ikke lige kommet med på damekampene endnu. Men det satser vi på nok skal lykkes her til lidt senere. Og vi ser her, at Odense altså får bygget det lidt op, har rigtig god, flot afstand på ude i bagkæden. Prøver med to i boks, men der sker ikke så meget arbejde derinde. Julie nummer 3 her kommer og tager et skud, men den rammer altså overlæggeren. Og så er der altså fast break, en aflevering her til Cecilie, der sprinter, men der er altså ikke nogen, der følger med ud over hendes egne medspillere. Så hun kan bare tage det helt stille og roligt. Og Cecilie skyder og scorer her. Cecilie, der altså er både landstræner og kaptajn på landsholdet på nuværende tidspunkt, så det er altså forventeligt, at man godt kunne forestille sig en spiller, der selv kan køre rigtig meget det her spil. Udover Cecilie, så har vi på Neptun-holdet Sarah i nummer 5. Vi har Kata, en tysk spiller, i nummer 2. Vi har Sofia, som er på hjemmebane, som spiller i Neptun, ligesom Sarah og Cecilie. Så har vi en anden tysker, og hendes navn må jeg faktisk lige være svar skyldig, men det kan jeg hurtigt finde. Hendes navn er Sofie, så de har altså en Sofie og en Sofie. Og vi ser her nummer 4, jeg tror det er Marie fra Odense Skovshoved, der så altså Signe nummer 1 her, der normalt spiller i DSR, altså også spiller for det her Odense Skovshovedhold. Der er altså en flot aflevering med bagagen fra Cecilia over til Sara. Og igen en scoring. Udenbart stillingen 3-0 til Neptun på den nuværende tidspunkt. 3-1 hører jeg. Så der har altså været en scoring fra Odense Skovshovedholdet i mellemtiden. Nu ser jeg igen, at de prøver at køre to ind i boks. De ligger altså lidt passivt. Lidt usikre afleveringer. Skud fra Mi her. Nummer 6 fra en Skovshovedspiller. Rigtig, rigtig flot skud udefra. Rigtig god hastighed. Men den bliver altså pareret af Sofie, der ligger på mål, og så også en tysk spiller, der er blevet hentet ind til den danske liga her i år. Og så ser vi, der bliver taget et hjørne. Hun kører selv derude, Marie. Hun kunne godt have taget skuddet. Afleveret til Signe, der også tager skuddet, men altså bliver pareret af Sofia, en af Danmarks upcoming. Hun er altså stadig ung, men har virkelig meget potentiale, specielt inde i boks, hvor hun altså gør det rigtig godt. Så er der altså Jørgen igen til Skovshoved Odense-holdet. Og det er igen Marie, der tager den derude. Dribler igen selv ind. Får altså lov til at komme ret langt ind, men nu er hun altså også fanget. Der er simpelthen ikke nogen til at hjælpe. En risky aflevering til Signe, og der bliver dømt holding, ser det ud som om ja. Og så er Neptun-holdet altså afsted. Og det er altså noget, der er klassisk for det her hold. Det er altså et meget, meget teknisk og hurtigt hold. Så der skal altså ikke meget til for, at de får sprinten, og Carter her, rigtig dygtig tysk skytte, sætter målet her i nummer 2.
Og så står det altså 4-1. Og jeg kan fortælle, at der er 1 minut og 30 sekunder tilbage af første halvleg her. Ser Ida nummer 1 her, der går ind. Hun er altså også en af de meget dygtige og meget rutinerede spillere på det her Odense Skovs hovedhold. Ser Mi kommer i fart her, altså rigtig flot. Bare ærgerligt, det bliver lukket ned af Sara, deres chaser fra Neptun. Så er der skud fra Ida, har altså umiddelbart en af Danmarks bedste skudarme. Men den bliver altså igen pareret, lukket ned. Så er der godt pres på her. De kører en delvis mand-mand, eller i hvert fald presser godt ud. Der kunne godt være holding der. Der bliver dømt ulovlig tackling. Ja, der bliver dømt ulovlig tackling, og det er simpelthen formentlig, fordi Ida rører i hendes spread, ikke? Så er Neptun altså tilbage, det er altså rigtig god chance, der kommer her. Indspil til Cecilie, der får den helt fri, spiller bag om hovedet, men altså en, man kan sige, de er jo foran, så det er okay at lege lidt med det, men det er altså en lidt dårlig beslutning, når man ikke kan sørge for, at afleveringen bliver lavet helt sikkert. Det var altså nærmest et gratis mål. Og så ser vi altså, Sofie kommer her på indersiden. Men bolden tabes til Ida, og så er den altså tilbage til Odense Skovs hoved. En virkelig dårlig aflevering fra Julie her. Nu skal de tage det stille og roligt og sørge for at komme ud og hjælpe hinanden. Og det var tiden. Så nu er der halvleg. Det var altså måske meget heldigt for Odense Skovs hovedholdet, der altså var ret godt presset her i de sidste par sekunder. Det er værd at nævne, at det her Odense Skovs hovedhold, det er dem, der er regerende Danmarksmestre. Selvfølgelig ikke nødvendigvis lige med den opstilling, de stiller i år, men det var altså dem, der vandt sidste år i en kamp mod DSR, hvis jeg husker rigtigt, som umiddelbart også har et hold i år. Det er også værd at nævne, at på Odense Skovs hovedholdet, der har vi altså også flere spillere, der er i den danske bruttotrup til landsholdet. Vi ser blandt andet, nu skal jeg lige se, om jeg kan se det på afstand, men umiddelbart Pernille i nummer 8. Så har vi Mi i nummer 6, også en af de upcomings, altså også rigtig dygtig og ung, og har virkelig meget at gå på mod. Virkelig, virkelig en sej spiller, der virkelig gerne vil det, og det er jo ofte noget af det, der skal til, når man skal klare den i en sport, det er, at man skal have hovedet med. Og det er helt sikkert, at det har Mi har desværre været ude for en ulykke, som gjorde, at hun blev skadet med sin hånd for et par år siden. Men har altså kæmpet sig rigtig fint tilbage og har faktisk et af de længste skud på landsholdet. Det er sådan, at vi måler skudafstand til landsholdssamlingerne. Og der har Mi altså virkelig brilleret og været tæt på at slå nogle af de danske stjerner, som Sara Cecilia og mig selv, Louise, som altså er nogle af dem, der har den helt gode, lange skudarm. Udover det, så har vi Signe, som er den eneste, der spiller i sort. Jeg tror, hun spiller i nummer 7. Hun har været en stærk spiller på landsholdet, hun spiller i nummer 1. Har været målmand igennem flere år. Og virkelig også begyndt at være rutineret og er lige blevet mor. Super sejt, at hun formåede at tage med til EM i Coimbra sidste år. Med barn og det hele. Klarede det altså rigtig flot der. Så er der vist ikke flere, der er i bruttotruppen, men Marie i nummer 4 har også gjort det rigtig godt og var også i bruttotruppen, men blev desværre valgt fra. Hun kunne altså også godt være en af dem, der er med i kampen om pladserne til næste år, hvor der altså både er EM og VM samme år på grund af corona. Og så som sagt Ida i nummer 1, en af de virkelig rutinerede, men ikke længere landsholdsaktive spillere. Hun har altså umiddelbart, hvis jeg skulle sige det selv, en af de bedste arme i Danmark. Skyder virkelig, virkelig hårdt og spiller også i anden division. Eller første division, mener jeg faktisk, de rykket op i. Har i hvert fald klaret det rigtig godt i år. Også deres kaptajn. Vi er klar til sprinten her. Vi ser, at det er Mi og Sofia, der går efter bolden. Hun er bare tæt ud, som om Mi er godt fra start. Mi når først op til den, men det er altså Sofia, der teknisk får fat i bolden. Og så er vi i gang med anden halvleg. God indspilning her til Carter. Der
dribler lidt ind og driver, og så spiller den ud igen. Nogle gange kan det altså være smart lige at spille den ud i bagkæden, og så lige få bygget det op. God parering her fra Sara, der måske tager skud. Spiller den ind til Carter. Rigtig flot skud her fra nummer 2. Næsten perfekt indspilning, og så sætter hun den altså bare lige ned i 7-11, nederste venstre hjørne. Det er så lækkert at se. Skovshoved er godt hurtigt oppe, og de kunne faktisk næsten nå at lave et lille fast break. Rigtig flot at se, at de er så hurtige til at få bolden op og givet op, og Neptun er faktisk slet ikke nået ind i forsvaret. Vi ser, at de igen prøver med 2 ind i boksen her. Måske ikke den beslutning, jeg ville have valgt, men og vi ser her Julie nummer 3 lave en spilling til Pernille. Den kunne altså sagtens være kommet til Mie. Mie ligger helt alene. Der kunne godt blive dømt holding. Det havde altså været en rigtig god chance, hvis Mie havde fået den i første hug her. Hun kom altså rigtig godt i fart og var helt alene. Pernille, der presser Sara. Så er spørgsmålet om Cecilie kan skyde her. Og hun skyder og scorer. Et lille fast break her. Og så ser vi altså, at stilling er 1-7. 1-6. 1-6 til Neptun. Og vi ser altså, at Neptun, de er altså et meget, meget rutineret hold. De ligger rigtig, rigtig flot kompakt i deres forsvar. Det er altså lige det, man gerne vil se. Hvis der er for meget plads derinde, så får modstanderholdet altså lov til at komme ind og ligge. Pernille kom faktisk ret flot ind her. Så skal hun passe på, at hun ikke presser for langt ud. Sat hun mig i lidt. Det skal bare spilles ud igen. Ida overvejer at tage skuddet. Så skal de ud og have lidt mere afstand på, hvis de skal prøve at bygge det op. Så er det bare stille og roligt. Der bliver altså dækket rimelig godt op uden for 6 meteren her. Pagajfald. Det var en farlig pagaj der. Og så er Cecilia afsted, men der er altså ikke nogen til at spille bolden op. Og der er heller ikke nogen fra uden til Skovshovedholdet, der vælger at blive på bolden. Så er der altså et gratis mål her til Cecilie. Det er altså nogle gange vigtigt i sådan nogle situationer, at når man taber bolden, eller der bliver dømt imod en, at man lige vælger at blive på bolden, bare så der ikke er mulighed for at bare lige at lave det gratis, den gratis aflevering op til Cecilie her. Vi så altså, at samtlige Skovshoved Odense-spillerne valgte at bare ro hjem. Og det gav altså Cecilie en rigtig god mulighed for bare at skyde og score. Det er også værd at bemærke, at de skifter lidt rundt omkring, hvem der ligger hvor i forsvaret, kan jeg se. Før så vi Cecilie, var chaser i Neptuns forsvar. Nu er det Sofia, som man ellers normalt ville formode skulle være i bagkæden. Egentlig ville jeg nok forvente, at det var Sara, men man typisk så på chaserrollen. Indspil her til Ida fra Julie, men den ryger altså lidt for langt op ved siden af. Og så er der altså en mulighed for endnu et fast break til Sofia, men afleveringen kommer ikke. Lidt skuffende. Og Skovshoved Odense har altså fulgt ret godt med her. Og den bliver pareret og skud fra Sofia. Også tæt på at være målmand, men vi ser altså også nummer 2, som jeg desværre ikke kan se herfra, hvem er fra Odense Skovshovedholdet, som faktisk rodede Sofia ind på en næsten bedre position, end hun havde i forvejen. Flot spillet rundt her, men de skal altså også ud og have bygget den op. Nu er de 3 inde i boksen, og kun Carter har god afstand på at kan komme i fart. Og det her er præcis det, vi gerne vil se. Vi vil gerne se, at de får noget afstand på at få spredt sig ud. Man vil altså helst have, at man ligger i sådan en C-formation. Så er der god chance til Sofie herude. Skyder. Og den er tæt på at blive pareret ind i målet. Nu ligger Pernille derinde altså rigtig dårligt på målet. Og der er dømt indkast. Eller målkast. Jeg kan fortælle, at der er cirka 5 minutter tilbage på uret, og den står 1-7 til Neptun. Så de skal altså virkelig arbejde hurtigt, hvis de skal nå at udligne her, uden til Skovshoved. Man skal aldrig afskrive nogen. Det kan jo sagtens være, at de kan nå at komme tilbage. Nu må vi se. Så
at Julie kommer i fart, men den bliver spillet ud til Pernille. Nu skulle hun bare have taget en lille dribling ud til sig selv. Altså en lidt dårlig beslutning at skyde ind i to pagajer, desværre. Så er der fast break igen denne gang til Sara. Julie kæmper for at følge med, og det er altså ret godt fulgt med her, Julie. Der er altså klart det ret godt. Spilning til Sara, der skyder og scorer. Så står det altså 1-8. Altså rigtig mange fast breaks til holdet her. Lidt ærgerligt, at vi ikke får lov til at se en lidt mere jævnbyrdig kamp. Men det er altså også et meget overlegent hold. Neptun har valgt at stille i år. Helt klart favoritterne til den danske sejr. Lang aflevering derover til nummer 2. Jeg har ikke så meget fart på. Mie mister bolden her, så er der altså virkelig god chance for et fast break igen. Og det kommer. Og Ida får altså blokket ret fint her. Der er pagajfejl. Måske lidt hårdt dømt. Lang aflevering til Sofia, der skyder og rammer målrammen. Altså det første fast break, der er blevet misset. Og Neptun generober her ved en lidt uheldig parering fra nummer 2 fra Odense Skovs hovedholdet. Og det er altså virkelig flot angrebsspil her fra Neptun. Altså virkelig tålmodigt, og starter den i den ene side, kører den videre over, og Sara, der kommer i fart ind til holdet ved Carter, spiller den ind til Carter måske? Ja, var det flot, og skud her fra Carter, det er altså sindssygt flot kajakpolo, vi får lov til at se her. Virkelig, virkelig disciplineret lige efter bogen. Kunne næsten ikke være bedre. Man kunne også godt overveje, om det her Neptun-hold, nu vil de selvfølgelig gerne vinde, og det der med fuld respekt, at de vælger at skyde på alle de chancer, de får, men for udviklingen af dansk polo, kunne man da måske også ønske, at de i sådan nogle her situationer valgte at spille den lidt mere rundt og få lidt mere træning ud af det, og skud her fra Mie bliver pareret af Sofie. Chance igen. Bliver igen pareret. Og så er der igen fast break, og Ida er så tæt på at være hjemme på mål. Også en rigtig rutineret og dygtig målmand. Så må ikke hun nok skal formode at tage den. Nu er det altså Carter, der kommer med skuddet. Ja. Der tror jeg, hvis jeg havde været Signe, at jeg måske havde taget, når nu hun endelig skal tage en mand, så havde jeg hellere taget Carter. Og det er simpelthen, fordi Carter er, altså som sagt, en af Europas, måske endda en af verdens absolut bedste skytter. Og så vil man altså hellere efterlade en skytte til målmanden, som er, ja, lidt mindre god end Carter, fordi man har næsten ingen chance, når det er hende, man spiller mod. Og jeg spiller altså også selv et målmand, og det kan altså nogle gange bare være rigtig svært som målmand, hvis det er sådan en, at man, ja, to mod en situation. Så jeg er også okay disciplineret, men bolden skal altså hurtigere rundt her, Skovs hoved. Mie kommer altså ud og er altså ret fri igen. Rigtig ærgerligt, at den ikke kommer derover af. Men de skal have lidt mere afstand på her i deres angreb. Lidt dårlig aflevering her, og så Mie kan altså ikke gøre så meget der. Skal bare ud igen, så burde de bare bygge det op. God parering her, Ida. Rigtig flot skud, men den er altså for lang, og så er der dømt målkast. Skal lige have en tidsstilling. Der er altså 37 sekunder på uret, og den står 10-1 til Neptun. Altså vurderer, at Neptun sagtens kunne stille i en første division med det her hold. De spiller altså rigtig flot, disciplineret kajakpolo, og igen tror jeg, vi får lov til at se her. De kommer lidt hurtigt ind. Nu er der slet ikke nogen til at spille ud. Nu havde jeg lige at få sagt, at det var flot og disciplineret. Altså, det er en rigtig dårlig idé at have alle spillere inde i forsvaret på én gang, fordi så er der altså ikke nogen, man kan spille ud til, men nu er det jo også et ret defensivt hold, det her Odense Skovs hovedhold. Og de får generobret bolden her, og der er tid. Så det var altså en sejr til Neptun-holdet her.
Men spørgsmålet er, om ikke det bliver finaleholdene, vi kommer til at se igen lidt senere. Det er i hvert fald på papiret nok de to hold, man vil forvente i en finale, men, men det må tiden jo vise, hvad målscore og point siger. Det er jo ikke afgjort endnu nødvendigvis. Og jeg kan se, at den næste kamp, vi skal have, det bliver en Odense mod Neptun. Lige se, om vi kan få den frem på skærmen en gang. Neptun mod Odense. Så er vi altså tilbage på kampprogrammet her. Vi er desværre 2 minutter forsinket på nuværende tidspunkt allerede. Vi ser altså, at Neptun ikke engang er kommet ind på banen nu. Jeg ved ikke, om det er et spørgsmål om, at dommeren ikke er klar, eller hvordan det ledes. Men det er altså en kamp mod Odense og Neptun. Umiddelbart vil jeg skyde, at favoritterne vil være Neptun i den her situation. Men jeg tror altså,
De har lidt upcomings på holdet i år, sammenlignet med Odense, der er altså et af de klassiske, virkelig dygtige hold. Begge hold består af flere landsholdsspillere i flere forskellige rækker. Vi har blandt andet Rune i nummer 1 her fra Odense. Nu skal jeg lige prøve at se, om kameraet viser noget. Tidligere landsholdsmålmand, ved ikke om han stiller op i år. Så ser vi nummer 7 her. Tore, som er en virkelig, virkelig dygtig crossfitter også. Kunne godt forestille sig, at han måske kunne vise nogle fede tricks. Han plejer i hvert fald at være god til at blive skadet. Nogle af de spændende situationer. Vi ser nummer 8. Ejby. Martin Ejby. Virkelig dygtig spiller, også på internationalt niveau. Spiller vist nok også i den tyske liga. Så har vi Michael i nummer 4. Landsholdstræner for U21-landsholdet, eller i hvert fald assisterende træner. Også en af de rutinerede. Hvem mangler vi så også? Så mangler vi Martins bror, Michael Ejby, i nummer 6. Han ligger ude bag bare lige en uge nu, hvor der er en bold, der var ved at blive skudt over i en båd. Vi har Mikkel Fredholm, nummer 10. Og spørgsmålet er, om det ikke var det. Nej, vi mangler selvfølgelig Nikolaj i nummer... Hvor er han henne? Og han er ude at hente bolden. Nummer 9 måske, kunne jeg forestille mig. På Neptun-holdet, der har vi altså en italiensk spiller i nummer 4, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Så har vi Niels i nummer 8, absolut en af Danmarks tungeste forsvarsspillere. Har så gjort det rigtig godt, både til EM her sidste år og også i ligaen i år. Vi har Christian nummer 7, en af de dygtige skytter. Man godt kunne forestille sig, at der kommer en del mål fra. Vi har Holm i nummer 3. Skal lige se her. Tim i nummer 6. Vi har Rudi i nummer 2. Så har vi ude på bagkanten Anton i nummer 5. Vi har Friis i... Ja, uden vest. Skal jeg lige se, hvem jeg mangler. Nu er jeg så klar til starten. Vi kan se, at det er Holm i nummer 3 og Thor, der skal gå efter bolden. To virkelig hurtige sprinter, men det bliver altså Holm fra Neptun, der får den. Jeg skal lige være, at jeg siger, at jeg lige glemte at nævne Anders på Neptun-holdet. Altså virkelig også en af de upcomings. Han er nummer 1, ligger ude bag baglinjen. Vi ser, at Odense kører i en 2-2. De forventer altså nogle skud udefra, kunne man forestille sig der. Så ofte derfor, man vælger at lave den forsvarsopstilling. Rigtig godt kørt ind her af Tim ude på siden. Og de starter den altså op igen. Der var ikke helt plads nok. Holm kommer ind her og kommer godt ind. Indspil til Christian, der formentlig tager... Indspil til Pagaj-fejl. Tydelig Pagaj-fejl. Og så er der altså en god chance for eventuelt at tage et skud ind under mål her. De tager så god tid og finder en rigtig plads. Og det kan jo nogle gange også have sin fordel, fordi man nogle gange kan komme lidt tættere på målet. Og det er Christian, vi ser. Rigtig flot skud her igennem. Ja, jeg skal næsten til at sige 4 Pagaj. Virkelig, virkelig flot spil her. Så er vi altså videre. Stillingen er 1-0 på nuværende tidspunkt til Neptun. Okay. Og jeg får lige at vide, at Neptun skal vinde med 2 for at gå videre til... Er det så til finalen, vi taler, eller? Så det er altså en form for semifinalkamp, men nu må vi se, om Neptun formår at lave så overlegen en pointforskel på 2-3 mål her. Rune kommer rigtig fint i fart, men bliver altså lukket ned af Niels ind i forsvaret. Skud fra Andreas, nummer 3. Der er altså kaldt målkast, fordi han sætter hånden på inden.
eller uden for banens omkreds. Lidt ærgerligt her. Odense får altså lov til at komme hele vejen hjem, inden der er nogle Neptun-spillere, der går i gang med at lægge pres på. Der er en god chance ude på siden her. Niels fik altså taget sin plads. Spil til Tim, der bliver godt lukket ned af Mikkel Fredholm, der igen er hurtig inde. Jeg skal altså lige prøve at se, om jeg kan finde navnet på ham, den italienske spiller. Skud fra Christian, men den bliver altså pareret og ryger over mål. Jeg kan fortælle, at han hedder Paolo, nummer 4, vi ser herude på siden. Altså virkelig, virkelig dygtig spiller, der også så faktisk, han er flyttet til Danmark. Og det er årsagen til, at han spiller i ligaen, var vist også med sidste år. Nu er der altså, der var ikke så mange at spille ud til, men Nils formåede altså at få den ud til Paolo ude på bagkæden. Og Paolo skal altså rykke lidt over på siden nu, hvis det skal være efter bogen. Kommer rigtig godt i indløb her, rigtig god chance. Han mister bolden. En fejl, der bare ikke måske, men Kleist er altså hurtigt til at følge op, på trods af en lille smule pres fra Tore. Godt og tålmodigt fra Neptun her. Nu kan vi selvfølgelig ikke se nogen shot clock, men man kunne forestille sig, at der måske snart vil være noget shot clock, men der bliver altså lige kaldt videre spil fra Peter Sørensen. Og så er der altså nye 60. Neptun, der fumler en del med bolden, det er ikke typisk nogen fejl, man ser på det her niveau, men det kan jo godt være, der er noget nervøsitet omkring, at de altså skal have en lidt overlegen føring for at klare den videre til finalen. Flot indspil til Tim her. Paolo kommer også godt ind på siden og spiller den ud. Lidt dårlig aflevering fra Holm. Spørgsmålet er, om han overvejer at tage skuddet. Leis ligger lidt dårligt under mål her, forstår ikke helt, hvorfor han ligger så stille. Paolo kommer ind. Skal han tage skuddet? Tager han skuddet? Rigtig flot indspilling, men Leis får altså ikke helt fat på den. Så der er altså shot clock lige om et øjeblik, og så kommer skuddet. Der er der et par gejfejl, og så er der afsted til Odense. Og vi kan altså se, at Tim, deres målmand, han er hurtig hjemme, men jeg kan også se, at kameraet ikke lige er med ham. Virkelig flot målmandsspil. Det er altså rigtig vigtigt, at man som målmand er hurtigt hjemme, klar til at vende lige så snart skuddet eller fejlen bliver lavet. Og det er nok også derfor, at vi ser, at Tim ligger så meget i bagkæden i angrebet, at han skal altså nå hjem på mål. Ser igen rigtig flot angrebsspil fra Odense her. Spørgsmålet, om han tager skuddet. Han tager skuddet, men den bliver altså pareret af Anton, der vælger at skubbe ham ud i banetorvet. Kunne godt være dømt ulovligt skub. Man må nemlig ikke blive skubbet ned i banetorvet. Det er nemlig farligt. Men på det her niveau, der tillader man altså lidt at være. Det er jo en sport, hvor man skal være lidt robust. Det er jo også en af de fede ting, at der skal lidt action. Indspil her til Ejby, der spiller den videre til Andreas igen. Tager han skuddet, han tager skuddet. Rigtig flot skud her, men den bliver altså pareret og ryger ud til hjørne. Det er altså nogle skuldre, der vil noget på det her niveau i kajakpolo. Altså man skal både have rigtig god bådkontrol og samtidig have rigtig godt styr på bolden. Og det kræver altså både noget styrke og noget mobilitet og noget teknik. Det er altså noget, rigtig mange af de her drenge besidder. Indspil til Mikkel, der spiller ud til Andreas, der ligger helt stille og klar til at modtage den. Altså rigtig fint. Godt arbejde inde i Neptuns forsvar, men og der ryger Martin Ejby altså under. Andreas tager skuddet, den er pareret. Så kunne det altså godt være fast break. Og Tore fanger lige en god bølge. Har lidt svært ved at komme hjem der, men er altså først hjemme på målet. Man kunne altså, nu er der altså frit mål. Man kunne altså godt forestille sig, at der var nogle af de her drenge, der ville vælge at skyde et skud ude fra midten af banen. Men nu kan man ikke se det så godt på træerne. Der er en lille brise, så man skal ikke føle sig alt for sikker. Kleist, der ligger inde i boks, og overvejer at tage skuddet, men spiller den ud igen.
vil jeg udenbart vurdere var en god beslutning. Der er masser af tid på shotklokken, eller jeg tror, der er 20 sekunder på nuværende tidspunkt, så vi kunne godt forvente, at der kom et skud lige om et øjeblik. Nu kommer Holm, og må ikke han tager skuddet. Han tager skuddet og scorer. Og det er altså hjemmebaneholdet her, jeg får næsten helt kuldegysninger over at høre publikums hæppen. Det er altså virkelig fedt at se, at folk er mødt velstærkt op til Danmarks turneringens sidste runde for ligaholdene her. Det er altså virkelig fedt at se, at på trods af corona, at folk holder rigtig fin afstand og alligevel formår at holde sammen. Og vi ser altså, Michael kommer ind og flyver over Niels. Nikolaj, der kommer ind og spiller den videre ud til Mikkel. Rigtig flot skud fra Mikkel Fredholm her, nummer 10. Skal vi lige have noget grafik på en gang? Og så er der altså udligning. 1-1. 2-1. Jeg har formået at misse målet fra Emil Holm. Det må vi lige få på en gang her. Ja, 2-1 til Neptun. Så de har altså ikke den føring, de har brug for endnu, men er altså godt på vej. Indspilling til Tim, der godt kunne tage skuddet her. Ellers en rigtig fin chance, bare ærgerligt, at den lige bliver pareret bolden, og så er der altså Jarne. Og vi kan se, at Andreas ligger og flyver lidt oven på nedstanden. Det er altså nogle af de fede ting, vi får lov til at se, nogle af de her herreligakampe. Det er simpelthen så højt niveau. Tim nummer 6, der er landsholdstræner i år på herrelandsholdet. Og næsten resten, den resterende del af truppen, er faktisk også kandidater til en landsholdsposition. Primært i seniorligaen. Ja. Bliver godt kæmpet inde i forsvaret. Bliver ikke rigtig åbnet op på nogen måde. Man kan se, at Odense er gået tilbage til en næsten 1-3'er forsvarsposition. Indspil her. Virkelig, virkelig flot indspil af Paolo, men lidt i tvivl om, hvad der bliver dømt. Der bliver dømt noget ulovlig takling, men på hvem? Og nu er der altså timeout. Og der er 10 sekunder igen, for jeg ved her fra Ida, en af de rutinerede spillere, vi fik lov til at se i forrige kamp. Så det er altså lidt presset nu. Så skal vi til at se, om de tager skuddet med det samme, eller om de lige holder på bolden et øjeblik, og så vil jeg skyde. Fordi man kan altså nå rigtig meget på 10 sekunder, så Odense kunne også godt nå op og udligne, hvis det skulle være, at de parerer den. Og ellers er der altså også nogle drenge her, der kan skyde rigtig langt, som sagtens kunne lægge skuddet langt udefra. Og den er givet. Spiller den ud. Og så kommer skuddet formentlig, der er videre at spille. Nu skal skuddet være, det er altså pareret flere omgange, og så er der tid. Det var altså første halvleg. Lige se her, om vi kan få noget stats på. Får en lidt skæv stats på her, kan jeg se. Men vi ser altså, at Christian satte det første mål. Herefter så kom Emil Holm på tavlen, og så forsøgte Mikkel med en udligning, men formåede altså kun at få den til 2-1 her ved halvleg. Og så spørgsmålet, hvad der bliver talt om ude på vandet. Lige se, om vi kan få fjernet den stats. Har lige nogle tekniske problemer. Ja. Kan jeg ikke lige få statsen af livestream. Jeg prøver lige at finde Silas, og så er vi tilbage på speak.
Ja, og så er vi tilbage og har fået den lille glitch, som man vil, væk. Jeg ser igen, at det er Holm og Tore, der skal gå efter bolden. Det bliver spændende at se, hvem der får den af den her omgang. Det er altså ofte i sprinterne, at vi ser Tore blive skadet. Så vi kunne da håbe, at det ikke sker. Så jeg holder mig virkelig hurtigt op til bolden her. Glider begge to lidt forbi, og Tore formår simpelthen at få fat i bolden som den første, fordi Holm ryger i vandet. Og så er Tore på vej ud igen. Og blev Tore ramt. Vi kan se, at han tager sig lidt til venstre side af maven. Eller var det noget ryg? Det er et godt spørgsmål, men i hvert fald så starter Odense med bolden her i anden halvleg. Det står altså stadig 2-1 til Neptun. Rones bold bliver pareret her. Nu har de altså ikke så meget afstand på. Og vi har altså Emil Holms bror herude på sidelinjen. Der var altså skud og scoring. Var det fra Ejby? Vi kan måske lige få en status fra Ida Reber hernede. Hvem var det, der scorede på Andreas? Det var altså Andreas. Skal vi finde ham her? Andreas Juhl. Så er der altså udledning, så står det 2-2. Og hvis man hører nogen råbe, kom så Neptun, så var det altså det, jeg var ved at sige før. Det er simpelthen Emil Holms bror, en af de mest trofaste danske hooligans, som man vil. Han er altså altid med på sidelinjen. Virkelig, virkelig fedt at have støtte på den måde til et hold. Og lever så virkelig også godt ind i spillet. Helt fri chance her til Paolo, men det bliver altså pareret af Rune, der er en virkelig, virkelig dygtig målmand. Og nu har Christian altså en chance her, ind så spørgsmålet om Holm ikke skulle komme derude på siden, over på højre, men der bliver pareret, der er dumt hjørne. Udmærket skud ellers. Så at Odense er gået tilbage til en flad træer, kalder man det. Det er det, man kalder det, når man ligger i en position af en målmand, tre spillere i bagkæden og en chaser, som altså er det, Tore spiller. Spørgsmålet om Christian ikke, han valgte ikke at tage skuddet, men altså kunne godt have været en god chance. Men der er nok på 100% chancen. Nu er der altså ikke nogen at hjælpe ud i bagkæden ud over Holm, som altså også får den. Så der er god plads herovre til Paolo, hvis han vælger at komme i fart. Og det gør han, men får ikke bolden. Et lidt kaotisk forsvar. Med både en... og der vil jeg dømme holding. Der er skud fra Kleis, men den bliver pareret. Og så er der altså en Odense-bold. Vi kan se, at dommeren Peter Sørensen, en af Danmarks mest rutinerede dommere over på sidelinjen derovre, ikke ved, hvad han skal dømme. Kan altså nogle gange også være rigtig svært at være dommer i... Ja, ikke kun kajakpolo, men kampes generelt. Så har der Ejby lige overvejet at tage skud, fordi der altså var frit mål. Det er altså Paolo, der er på mål her. Og han vælger, eller formår at tage bolden, altså en lobbold for Rune. Måske ikke den bedste beslutning. Det er jo ikke deres faste målmand. Men så er vi tilbage i Neptun-angreb. Noget, der minder om et fast break, men Odense er altså ikke helt hurtigt nok hjemme. Og så spørgsmålet ikke, Holm får den nede på siden. Det gør han ikke. Ej, en virkelig dårlig beslutning af Kleis at lave sådan en lille pufferbold, om man vil. Så at Andreas godt kunne få den derovre på siden, der ligger, så Paolo også på ham. Altså en rigtig fin mand-mand-pres, og mand-mand til dem, der ikke ved det, det er sådan, når man vælger at gå mand-mand. Så har man typisk et anker, som vi kan se Andreas er i det her tilfælde, så man kan spille bolden op, så man kan få noget gang i spillet. Men ellers så prøver man altså at holde den lidt bag, indtil en god chance kommer til at spille den til bagkæden. Man vil ofte forsøge at råbe af om den person, der har bolden, fordi så får man altså en god mulighed for at lave en sikker aflevering, og det er altså virkelig vigtigt, mand, ellers så kan der virkelig hurtigt komme et fast break.
Og der er forsøg på skud her fra Ejby. Som sagt, nogle af de hold, der sagtens kan lave et skud ude fra midterlinjen. Man bliver altså pareret. Nu skal de altså bare holde på bolden, Odense. Der er 5 minutter tilbage på uret, og 45 sekunder på shot clock, så der er så god tid til Odense til at holde på bolden. En lidt risky aflevering til ankeret her. Jeg kunne også godt bare tage skud derfra. Så smager jeg med. Så kommer Mikkel med. Bliver pareret. Og så er der altså en god chance for noget fast break. Og Paolo er afsted. Kan Mikkel følge med? Kan han følge med? Og Ejby slipper sin mand for at tage målet. Så spørgsmålet er, om han får meget skyde, eller der bliver målmand måske. Og den bliver taget. Rigtig, rigtig flot spil fra Odense her. Og så er der faktisk et Odense fast break. Og vælger altså at tage skuddet. Det giver altså ingen mening. Der er 4 minutter tilbage på uret, og shotklokken var stort set ubrugt. Og der var altså 3 Neptun-spillere i forsvaret. Ikke en god beslutning, men nogle gange kan man jo have lov til at være heldig. Og det her var desværre ikke en af de situationer. Skal jeg også få lov til at lave noget shout-out til nogle af de sponsorer, der står for præmierne i dag. Det er altså blandt andet Braga, der vist udlader en pagaj til en heldig. Og der er skud her. Rigtig flot skud fra Rudi, men der sker mange ting herinde i forsvaret. Rigtig flot skud fra Rudi, men ryger altså ikke ind. Den rammer målrammen. Og så er den tilbage til Odense. Men i hvert fald tak til Braga, der vil snakke sponsorere med en pagaj til umiddelbart en vilkårlig spiller her i dag. Eller måske endda også publikum. Det må jeg faktisk være svaret skyldig. Og så har vi også en fyr, der laver noget mobilitetstræning. Ser bolden blive spillet op her. Der kommer altså en god chance til Nikolaj. Der altså, kan han få den op til Martin? Det kan han altså ikke. Den bliver pareret. Det er altså stadig Odenses bold, og nu skal de altså bare sørge for at holde den. Den står altså stadig 2-2. Og det, jeg kom bort fra, det er altså Niklas Kreutzfeldt, der er mobilitetsspecialist, også er her i dag. Og altså tilbyder, at man kan få noget mobilitetstræningsintro her på banen i dag. Det er altså virkelig fedt at se alle dem, der mødt op. Både tilskuere, men også sponsorer. Og så er den tilbage i Neptuns varetægt, eller hvad man skal kalde det. Indspil til Tim, der tager skuddet, og den bliver pareret. Måske ikke den bedste chance, han skulle. Måske lige have trykket et øjeblik, inden han havde valgt at tage skuddet. Er Odense tilbage i en 2-2? Det er lidt uklart at se, om hvilken forsvarsstilling de spiller. Spillet ud til par. Skud fra Christian, og den går ind. Hvor er det flot. Han har så fuldstændig et fantastisk skud. Højrehåndet, og altså, hvis han får bolden ind under målet, der er bare den mindste smule frit, så er der altså en god chance for, at der kommer et skud og en scoring. Og så er det altså 3-2 til Neptun. Jeg kan se, Michael roer ud og vælger at skifte ud til en skift, så Thor kommer ind. Altså en af de hurtige spillere, så hvis chancen skulle byde, så kunne man altså godt forestille sig, at Thor bare roer derudad og så sætter sin spiller. Andreas tager den stille og roligt og spiller til sig selv, fordi der simpelthen ikke var nogen andre at spille til. Men man er altså en af de absolut sværeste, hvad skal man kalde det, taktikker at spille. Det kræver altså, at man som hold hjælper hinanden rigtig meget og er der, og samtidig er så god til at spille til sig selv, hvis der ikke er nogen, der er oppe at hjælpe. Spil op til ankeret her. Og vi kan se, at der burde blive dømt. Ja, pagajfejl. Der er en absurd tydelig pagajfejl for Andreas, der klart bliver virkelig frustreret over, at Rudi formår at få fat i bolden før ham. Og så er der altså en god chance her til Rudi, der godt kunne spille
indtil Niels man vælger at spille ud til Christian. Bliver spillet godt rundt her. Spillet godt rundt her. Og indspil til Christian. Sætter han den? Han sætter den. Og det er altså forventeligt. Altså rigtig, rigtig flot skud igen her fra Christian. Og det var lige inden tiden gik her. Og det var altså, var det ikke game, skulle jeg mene? Eller var det kun halvleg? Det var da game, ikke? Så er spørgsmålet om, fordi de er præcis to foran, at det så ikke kan afgøres om, hvem der ligesom har vundet. Fordi det er jo en form for semifinalkamp. Så nu kan jeg altså godt forestille mig, at der skal spilles noget golden goal. Og det er derfor, holdene ikke er takket af for kampen, men altså lægger sig ud igen. Det er altså ikke ofte, vi ser det, og specielt ikke, når... og specielt ikke, når det er... Skal lige dobbelttjekke, at stillingen er her. Den er altså 4-2, og jeg kunne altså godt forestille mig, at det er det med, at... at de altså skal føre med minimum 3 for at gå i finalen. Så på nuværende tidspunkt er det faktisk uafgjort, på trods af, at stillingen er 4-2. Hvis ikke det skulle være det, så kan jeg i hvert fald ikke svare på, hvad årsagen til, at de ligger, som de gør, er. Men jeg kunne forestille mig, at det dommerne er i gang med at finde ud af. Jeg kan lige prøve at gå over og se, om jeg kan finde ud af det over på dommerkanten. Og jeg har så her fået bekræftet fra dommerbordet, at det bliver altså en golden goal, vi er ude i, fordi Neptun skal altså være 3 mål foran, for at... er det ikke, fordi de har spillet den kamp tidligere? Jeg har lige en diskussion her med Ida Refer, som sidder her på sidelinjen. Forskel på 3 mål i alt, altså de her 2 kampe. Ja. Så lige nu, hvis der er Odense scorer, så vinder de. Ja. Hvis der er Neptun scorer, jamen det er jo så det, der er lidt i tvivl med. Okay. Altså, de skal jo ligesom kunne vinde med 3 mål, så jeg tror, hvis Odense scorer 1, så vinder de. Okay, og så går de i finalen. Ja. Og er det mod Silkeborg? Eller ved du, hvad... Det er meget sandsynligt. Ja, i hvert fald forventer, at det måske var noget Silkeborg, men vi kan altså også se, at næste kamp er en kamp mod... mellem Silkeborg og Aarhus Hoved, så spørgsmålet er, om den også skal afgøres der, eller om den allerede på forhånd er blevet afgjort, og det er simpelthen bare en kamp, der skal spilles for nogle point. Okay, og jeg får lige bekræftet her fra Paul Helge, en af Silkeborgs ildsjæle, der står her på sidelinjen, at det er sådan en anden semifinal, der skal spilles her bagefter, mellem Skovs Hoved og Silkeborg. Og der kunne man godt forvente, at Silkeborg muligvis går hen og tager sejren, det er altså de regerende mestre. Eller er det Neptun? Nej, det er Silkeborg. Det er Neptun. Okay. Silkeborg der altså har vundet rigtig mange gange, men Neptun formåede altså at vinde sidste år. Og det er lige min information og min oplæsning, der har lidt mangler her, men... kan jo heller ikke holde sig opdateret på det hele. Vi gør et stærkt forsøg. Men nu bliver det altså spændende at se, om Odense formår at sætte det mål. Altså, det er rigtig ærgerligt for Odense, at Christian fik lov til at ligge helt fri inde under mål her i det sidste øjeblik af kampen. Og altså sat skuddet og fik scoringen. Og vi er klar til starten her. Det er Christian og Tore, der går her efter mål. Og Christian er langt foran. Rigtig, rigtig flot sprintet af begge hold her, men Christian er altså bare
på nuværende tidspunkt en af, af Danmarks virkelig dygtigste spillere. Altså, måske ikke overall, men, men i hvert fald til det, han laver, og specielt taget hans alder i betragtning, mener han er 97'er og skal i år formentlig spille med herrelandsholdet. Altså en af de yngste spillere, der i mange, mange år har været på herrelandsholdet, men han har altså gjort det rigtig godt, og vi kan altså se, at han har scoret, hvad er det, 3 ud af 4 mål i denne kamp. Ja, 3 ud af 4 mål. Nej, 3 ud af 4 mål her. Kan han sætte den her igen? Og han skyder altså og sætter den altså. Godt nok let parering af Rune, men så kommer den altså ind i målet. Og så er spørgsmålet, om Neptun ikke er i finalen. Vi kan altså se, at det er nogle tydelige skuffede Odense-spillere. Endelig havde Odense altså en chance for at komme i finalen. Det har de altså ikke været i mange, mange år. Men vi får formentlig at se igen til en bronzekamp her senere i dag. Og det bliver altså spændende at se, om de formår at slå Skovs Hoved, som vi regner med kommer i bronzekampen. Men altså, det kan jo godt være, at de formår at overraske her i den anden semifinal, der skal i gang om et øjeblik. Skal lige have de rigtige stats med her. Og så er spørgsmålet om kampen er oprettet i systemet. Det kan jeg se, at den umiddelbart er. Så vi går flux videre til næste kamp. Tillykke til Neptun, der altså har sikret sig en finaleplads. Ja, så altså lige fået bekræftet her, at den her kamp er ikke den afgørende for de her to hold. Der skal altså spilles endnu en hold kl. 15.45. Efter den her kamp, der er der altså en times pause, cirka i hvert fald. Og vi går i gang igen 15.45 med den anden af de to kampe, de her to hold skal spille for at finde de, ja, hvad skal man kalde det, sidste... Den sidste finale plads. Vi prøver at lave en form for et lineup. Vi har på Silkeborgs hold Rasmus her, nummer 6, 2 skud. Og så er de altså et par brødre, der alle sammen hedder Iversen til efternavn. Og jeg kan aldrig huske forskel på Jannik og... Hvad fanden er det, den anden hedder? Nu skal jeg lige prøve at finde den herinde. Vi har på mål nummer 7, Jeppe Iversen, den ene af brødrene. Så har vi Andreas Iversen i nummer 3. Vi har... skal vi lige se her. I nummer 8 har vi Jannik Iversen, endnu en af brødrene. Så har vi, som jeg nævnte før, Rasmus i nummer 6. Vi har i nummer... skal vi se her, 4, Lukas Richter, endnu en tysk spiller, der er blevet hentet ind, altså en af verdens absolut også bedste spillere, spiller også i den italienske liga, og det gør Andreas Iversen altså også, men på to forskellige hold dog. Så har vi Mathias Kigan i nummer 2, Asmus i nummer 10, og så spørgsmålet om jeg mangler nogen, det skulle umiddelbart være det.
fra Skovs hovedholdet, der ser vi, at, at vi er nummer et, der ligger op på midten, har Jakob Steglitz. Også en af de ildsjæle, som Skovs hoved virkelig har stor glæde af at have. Han er altså virkelig en mand, der kan lidt af hver, både på banen og også uden for banen. Det er altså første gang i mange år, at finalen bliver afholdt herude i Neptun, og ikke på Skovs hoveds egne baner. Hvis vi skal kigge lidt videre på hvem vi ellers har på Skovs hovedholdet, så har vi Hasse Holm i nummer 6. Vi har Svinge i nummer 5. Hans fornavn er Christoffer. Vi har LC Andreas i nummer 5. Nummer 3, kan jeg se. Absolut også en af Danmarks tungeste spillere i størkampen mod Niels om at få den spot, men også en ung spiller, der er godt på vej op. Så har vi Jakob Søjer i nummer 2. Så har vi Patrick O'Brien i nummer 9. Altså vendt hjem fra Canada og har faktisk spillet lidt med herrerne derovre. Spørgsmålet om han har dobbelt statsborgerskab, men er altså original placering her fra Skovs Hoved. Spørgsmålet er, om de er i gang med at fikse noget mål ude til venstre. Kan se, at Holm og Friis kæmper lidt med noget helt bagerst i målet. Det kan også godt være det, vi venter på. Så er vi ved at være klar til at tage sprinten. Vi kan se, at højden på målet er en lille smule lavt. Men man kan sige, at det gør sig jo gældende for begge hold. Altså, der er jo en halvleg, hvor de skifter enden, så nogle gange må man jo bare leve med de vilkår, banerne ligesom har at tilbyde. Vi er jo både påvirket af vejr og vind og også vand her. Det er jo en sport med mange aspekter, og også noget af det, der gør det fedt. Jeg tror også, det er det, der bliver diskuteret på nuværende tidspunkt. Vi ser igen, at det er Holte, der står for at dømme den her kamp igen. Peter Sørensen, som nævnt, en af de absolut bedste dommere, vi har her i Danmark. Spørgsmålet er, hvem der skal gå efter bolden. Man kunne måske forestille sig, at det er noget Andreas Iversen fra Silkeborg, nummer 3, og måske LC, også nummer 3 fra Skovs Hoved, der skal kæmpe frem den. På trods af sin kampvægt på i omegnen af de 100 kilo, om ikke mere, så er LC altså en virkelig, virkelig hurtig spiller. Har også flere gange stillet op i Danmarksmesterskaberne i kajakagometer, altså gjort det rigtig flot der. Vi ser, at det er Svinge nummer 5, der går efter bolden i stedet for. Andreas Iversen er klart foran og får altså bolden her. Vælger selv lige at køre videre. Og så er vi i gang med den ene af de to afgørende semifinalekampe mellem de her to hold. Og der er så godt med sol på derinde. Jeg prøver lige at få vores kameramand til at zoome en lille smule ind, fordi det gør det altså ret svært at se noget med solen. Der er altså, det er jo lækkert, at den er kommet tilbage, men måske ikke helt super praktisk for livestream-årsager. Yes, og der er dømt hjørne. Jeg skal godt overveje at kalde noget time-out, fordi de tager sig så god tid med at hente bolden, Silkeborg. Så Jeppe her tager hjørnet, spiller den videre til Lukas, der kommer rigtig flot ind her, tager skuddet. Virkelig god chance. Simpelthen stolpe ud. Virkelig, virkelig flot chance. Virkelig også flot skud, og det viser altså, hvorfor de har valgt at hive ham ind fra Tyskland. Det er altså ikke en tilfældighed.
hvad der bliver spillet. Og der er scoring. Her må ikke det er Jannik. Iversen, den ene af Iversen brødrene, der formår at score her. Og nu skal vi lige have noget stats på her engang. Virkelig, virkelig flot scoring fra Jannik her. Bolden skal altså gives op fra midten, og det er Skovshoved altså ikke glad for, at dommerne overholder. Specielt Svinge herude udviser altså en lille smule usportslig opførsel ved flere gange at hive mål, eller hvad hedder det, kantbåndet. Det hedder det ikke, det hedder mållinjen op ad vandet, for ligesom at illustrere, at der er en lille forskel på de to opmålinger. Og der er kæmpe pagajfejl for Svinge på Mathias her, men den bliver altså ikke dømt. Den bliver dømt. Den bliver dømt som holding. Det er altså desværre bare den forkerte vej. Så det var ikke den, der blev dømt, og de får altså lov til at beholde bolden her. Skovshoved. Igen en spil til Svinge, der bare spiller videre ud. Godt taget her, Hasse. Lidt høj aflevering. Der er pareret Lukas. Der bliver dømt pagajfejl på Mathias fra LC. Nu kan man godt dømme, at der at de skal have muligheden for at få fat i bolden, men deres fastbreak blev altså lukket ned af, at Hasse nummer 6 vælger at blive på bolden, og det var det, skud fra Andreas Iversen. Virkelig, virkelig flot højt spil. Det er altså lige der, bolden gerne skal sidde allerhøjst i målet. Virkelig, virkelig lækkert spillet. Men det var sådan noget, det vi manglede lidt fra holdene før, altså hvor Neptun fik lov, i damekampen selvfølgelig, hvor Neptun fik lov til at tage et fast break, simpelthen fordi Odense bare forlod bolden. Hvis de var blevet på bolden lige så disciplineret, som vi så Hasse gjorde her, så kunne det altså godt være, at stillingen havde været i hvert fald et mål mindre til Neptun. Vi ser, at Patrick kommer i rigtig flot fart, tager skuddet, men den bliver pareret af Andreas ude på siden, og så er der altså holding der. Man må altså ikke skubbe eller forsøge at få fat i bolden, mens den er i skudarmen, og bliver altså dømt holding, og kommer skud her. Skud fra Mathias Kigan, også en af Danmarks virkelig absolut dygtigste spillere, spiller også i Italien. Nej, umiddelbart spiller Mathias faktisk ikke i Italien i år, men jeg tror måske, han spiller i Spanien eller Tyskland. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvad han har valgt at gøre. Nu har vi jo selvfølgelig også været præget af corona, så der er jo i virkeligheden slet ikke nogen, der har været nogen steder, men virkelig absolut en af Danmarks dygtigste spillere. Kendt for sit lange vikingagtige hår. Han bliver spillet godt rundt. Nu er der altså lige en optælling på, om hvor mange tilskuere der er på stadion her, om vi overholder de coronaregler, der jo er, eller om vi skal have sendt nogen ud. Ja, altså, der er rigtig flot fremmødt publikumsdeltagelse. Umiddelbart ser det ud, som om det er lige på grænsen. Så er der timeout, og ikke lige se, hvor der bliver dømt. Der bliver dømt på gejfald, så skal den altså tages derinde, hvor Stiglitz ligger. Jakob Stiglitz der altså også har et rigtig flot skud, en rigtig god, stærk, lang skudarm. Jakob Pixie Iversen, også en af brødrene her. Jeg tror, jeg glemte at få nævnt ham i line-upen, inden kampen gik i gang, har været skadet efter et stævne til Deep Paddle, mener jeg, hvor en tidligere landsholdsspiller fra Gent altså fik ødelagt hans albue, hvis jeg husker rigtigt, har været ude rigtig lang tid. Virkelig, virkelig synd. Men han er altså tilbage, og det ser altså ud, som om han gør det ret godt. Skud herfra! For Jakob Stiglitz bliver pareret to bagajer og formår alligevel at komme op i øverste venstre hjørne i målet. Virkelig, virkelig flot scoring her. Virkelig imponerende, men som sagt, så har han altså en god skudarm. Det var altså ikke bare ord, men nu fik vi altså også lige bevist det. Altså, der er rigtig meget sol på banen her. Det er rigtig svært at se, men der er altså skud
fra Jakob. Man må faktisk kravle op på, også Jakob, Jakob Stegelsjus båd. Den bliver pareret, der er Jarne. Det er så spændende. Det er begge hold, der har vundet den danske liga af flere omgange. Jeg tror måske, Silkeborg har vundet en enkelt gang mere end, end Skovshoved i den samlede. Og der er straffe! Der bliver simpelthen dømt straffe. Så spørgsmålet, hvem skal tage det? Det er Mathias Kigen, der får lov til at tage det. Spørgsmålet er, om der skal være målmand på eller ej. Jeg tror altså, der skal være målmand på, og det er Hasse, der får lov til at lægge den. Det er altså sådan med de nye regler, at, at der er kommet straffe med målmand på. Og det er altså ikke noget, der altid har været. Men må ikke han formår at sætte den her? Han er altså virkelig også en dygtig skytte, Mathias. Den bliver pareret. Sindssygt flot målmandsspil af Hasse her. Men der er altså to mand på. Vi skal passe på, at de ikke laver obstruction. Så er de altså presset med, at man har altså vælger den sikre beslutning og spiller den ud. Det tror jeg altså også, jeg havde valgt. De var altså 3-3, og hvis Hasse havde mistet den, var der altså god chance for, at der kunne have været en nem scoring til Silkeborg. Rigtig god, sikker beslutning fra Skovshovedholdet her. Så bliver den spillet op. Lukas får bare lov og sætter den rigtig flot højt og scorer. Lukas Richter, som hvis jeg husker rigtig spiller for Hamborg. Det tror jeg ikke rigtigt. Jeg ved faktisk ikke, hvilket tysk hold han lige spiller for, men jeg skal lige dobbelttjekke, at stillingen er 2-1. Den er simpelthen 4-1. Jeg har misset en del mål, kan jeg se, men der er 1 minut og 45 sekunder tilbage på uret. Spørgsmålet er, om der er gået noget galt i dommerbordet, men det kan godt være, det er mig, der har misset målene. Og der bliver dømt målmand. Og målmand, det er altså en fejl, der er til kan være svært at dømme for dommeren, fordi man skal altså aktivt forsøg at undgå at ramme målmanden, når man ligger inde i, som angrebsspiller i modstanderens forsvar. Og det kan altså nogle gange være rigtig svært, hvis man enten ligger med bolden eller og der er ulovligt skub der fra Lukas. Skal de passe på, at de ikke laver fejl på fejl? Det kan altså godt give kort. Men man må altså aktivt ikke ro på målmanden. Der skal altså være mulighed for, at målmanden kan få lov til at ligge i fred ind under mål. Og nu skal også hovedet, altså de er lidt presset, lidt lukket ned i en klump heromme i venstre del af banen. Er der tæt på at være 5 sekunder. Peter Sørensen, der var tæt på at dømme de 5 sekunder, men altså at trække i land. Så er der altså en god chance her. Jakob skyder formentlig udefra. Der var altså helt frit mål, og han kunne altså godt have taget det skud udefra. Som vi så før, er han altså en rigtig dygtig skytte. Der bliver igen dømt 5 sekunder. Skorshovedet er altså lidt dårligt til at få givet slip på bolden. I hvert fald overholde den afstand, der skal være. Og der er tid. Ærgerligt, at Silkeborg ikke lige får set, at der er tid her. Og der er ikke mål. Nej, det er jo klart, fordi tiden er jo gået længe inden SA fik sat det skud ud. Og nu vil jeg lige lægge mikrofonen et øjeblik og lige gå over og hente noget vand. Men så er vi stak tilbage til anden halvleg af den første af de kampe, de her to hold skal spille.
så er vi tilbage med anden halvleg. Der var lige en kanariefugl og noget vand der lige, og en pisk, der lige skulle hente, så beklager, vi ikke lige var med fra da sprinten blev taget. Dobbelttjekker lige, at vi har den rigtige stilling. Det er stadig 4-1 til Silkeborg. Jeg hører lige, at jeg er gået glip af en fed sprint her fra Janus, en af første divisionsspillerne. Der bliver kaldt time-out for dommerne. Spørgsmålet er, hvad der bliver dømt. Der bliver dømt på gejfejl, ser det ud som om. Der bliver dømt på gejfejl. Så spørgsmålet er, hvem der tager fejlen derinde. Det ser ud som om, det er Jakob Stikkels, der lægger sig klar. Bolden skal altså tages der, hvor fejlen blev lavet. Der er dommerens vurdering, hvor det var. Spiller den bare stille og roligt ud igen. Har så også en stærk målmand derinde. Jeppe, der altså også har mange års erfaring som målmand. Så Patrick kommer ind i fart, men spiller den videre ud til Hasse. Og det er altså rigtig svært at se, hvad der sker herinde med den sol, der står på. Hvis vi havde muligheden for at stille på noget hvidbalance, så burde man nok prøve det. Men det er altså, vi er bare frivillige, der står herude og laver livestream, både på kameraet og på alt det setup, der er her. Virkelig også indspil her til Patrick. Tager en skud. Han tager skud, men skyder langt over. Ellers rigtig god chance. Også fint skud, og der er timeout. Det er simpelthen, fordi bolden er ja, måske næsten 20 meter væk fra banen, så den skal lige hentes. Men det, jeg var ved at sige, det er, altså, at vi er så nogle frivillige hænder, der er på det her livestream setup, og vi vil altså gerne sige tusind tak til Flemming Brandt, far til Brandbrødrene, blandt andet Asmus i nummer 10, vi ser her på banen. Han har altså stået på livestreamen, ikke kun i dag, men af flere omgange i den her sæson. Virkelig en ildsjæl, der også lægger et stort stykke arbejde i kajakpolo. Det er altså den slags folk, vi virkelig har brug for i sportskrigen generelt. Ikke kun i kajakpolo, men folk, der kan bidrage med noget tid. Vi ser dem, der spillede lidt rundt her i Silkeborg, der altså er kommet i angreb. De kører en mand ind, det er Mathias Kigen, der altså også er farlig i boks. Og indspil til Asmus her. Kunne godt have været en god chance, men spiller altså ind til Mathias, der ikke formår at se, at bolden kommer. Og så får Jakob Søjer altså fat i bolden. Der er altså mange Jakobere på banen i den her kamp. Og der er altså skud her fra Hasse. Sætter den stille og roligt. Og så står det altså vist 4-2, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og der er 6,5 minut tilbage af kampen på nuværende tidspunkt. Og det er altså rigtig flot fast break her. Og det er jo noget af det, man ser igen, når den, der har bolden, får lov til at være fri, så kan man altså sagtens sætte skuddet udefra. Rasmus skifter Andersen, der kommer fart her. Videre ind til Pixie. Endnu en Jakob. Videre til Andreas Iversen, der altså virkelig også absolut har virkelig flot skud og også en virkelig hurtig spiller. Normalt kendt som mand med den hvide bagaj, men han har altså taget det hvide tape af skaftet på hans bagaj. Der bliver råbt en del fejl, tydelig pagajfejl fra Jakob, der ikke ser tilfreds ud med, at den kending bliver dømt på ham. Men så har Silkeborg altså bolden helt ind under mål og god mulighed for potentielt at skyde og score. Kommer i fart her. Rigtig god chance ellers. Det er altså rigtig vigtigt, at man i kajakpolo kommer i fart for at få altså, både en god kraft og et godt skud. Nogle gange så kan det altså være rigtig svært at skyde, når man ligger stationært. Så man vil altså altid forsøge at spille den videre til manden i fart. Så den kommer tilbage til Jannik, der spiller den videre til Mathias. Så en lidt dårlig aflevering ud til Rasmus, men sikkert god afstand fra forsvaret.
spørgsmål om Pixie ikke fra den der er holding. Og der er simpelthen kort spørgsmål om, det er grønt eller gult? Det er grønt. Det ser faktisk lidt gult ud på, på afstand. Det er faktisk lidt svært at se, men det er LC, der simpelthen får kort for holding for at læne sig ind over båden og tage bolden. Udenbart er det et godt spørgsmål, om det egentlig er ulovligt at læne sig ind over, eller om det er fordi dommeren vurderer, at han ikke kan lave det uden at rent faktisk røre ved modspilleren. Man må nemlig ikke skubbe bolden ud af en kamparm. Altså, så hvis man er højrehåndet, så må man altså kun skubbe på venstre og lignende, når bolden er i besiddelse. Mathias Kigen, der brokker sig lidt over dommeren her. Nu er hele Silkeborg-holdet altså inde, og ser Jakob bakker lidt ud for at få noget afstand på, så han kan være en god spilning til Mathias. Vi sidder Iversen laver noget godt arbejde inde i boksen her, for altså virkelig skubbet Jakob Søjer langt ud i siden. Men slipper nu, og er med ude i bagkæden igen. Og en status på shot clock er, at der er 25 sekunder tilbage, så man kunne forestille sig, at de begynder at sætte et skudmoment op. Skuddet her, måske? Nej, Jannik vælger at spille ud igen. Det var en aflevering tilbage til Jannik, der vælger at spille ud. Og nu er der altså lidt tid på shot klokken 1 skud. Den sidder, hvor er det? Et sekund på shotklokken, og så kommer der et skud fra Jannik helt ude fra bagkæden. Virkelig, virkelig flot, at den kommer ind. Og så står der altså vist 5. Nu skal jeg lige have den med her. 5-2, hvis ikke jeg tager meget fejl. Og vi er altså i anden halvleg, og der er 3,5 minut tilbage af kampen. Bolden bliver spillet godt rundt i bagkæden her, og kommer ind til Hasse, der mister bolden. Der er altså god tid på shotklokken, men de har så travlt, hvis de skal nå at score et par mål. Der er 25 sekunder på shotklokken, kommer ind til Svinge, der laver afleveringen til LC, og så bliver den altså pareret sådan tilbage i hænderne på Silkeborg. Der er altså også et godt hurtigt sted, man kan se Rasmus ude på siden. Er helt fri, men han får altså ikke afleveringen. Jeppe, der var lidt passiv der, og ventede på, at der kommer sikkert. De er jo meget foran, så hvorfor ikke bare bruge tiden? De skal jo bare bruge en sejr nu og igen senere, så er den jo i hus, så skal de i finalen, men skud herfra Mathias Kigen. Altså, virkelig, virkelig et hårdt skud. Men man skal altså ikke afskrive Skovs Hoved fra potentielt at kunne tage revanchen i anden kamp. Det er altså et hold også med rigtig dygtige spillere, men måske ikke lige så rutinerede, tunge spillere, som de har haft tidligere år. Så man kunne altså godt forestille sig, at de måske i år kommer til at kæmpe om tredjepladsen. Så måske næste år, når de som hold har spillet sig lidt mere sammen. Det er klart, så der har været nogle omrokeringer i de forskellige hold på Skovs Hovedholdene, der altså har flere hold i liga. Bliver bare spillet rundt her, og Jeppe mister altså bolden, men formår at tage fat i den igen, uden at miste den til Skovs Hoved. Skud fra Lukas her. Virkelig flot skud fra siden. Altså ikke helt fri, men kommer altså i besiddelse af bolden her. Skovs Hoved igen efter virkelig, virkelig en flot forsøg på afslutningen fra Lukas. Spørgsmålet om, hvad shotklokken var, om den var ved at løbe ud, om det var derfor, han tog skuddet, eller om det var, fordi han vurderede, at der var en god chance. Kan jo nogle gange være lidt svært at vurdere, hvad spillerne selv ser på banen. Det må altså også være rigtig svært som dommer at kunne se alle fejlene her. Det er altså både for kameramanden og for mig, der kommenterer, virkelig svært at se, hvad der sker i spillet her. Patrick O'Brien til Søjer, der tager skuddet, men den bliver pareret. Og så har Lukas Richter altså fat i bolden, og så er Silkeborg afsted. Men Hasse er altså godt med, så der bliver ikke lavet nogen
aflevering til et fast break. Og det er jo selvfølgelig fedt, at solen er kommet tilbage, men det gør det altså også lidt svært at se, hvad der sker i kampen. Det betyder altså, at der kommer en del flere tilskuere, og så skal vi jo lige holde øje med, hvor mange folk vi er på stadion her i dag. Det er også værd at nævne, at Sport Live er mødt talstærkt op til en livestreaming af både bronzefinalerne og den egentlige finale om guldet. Og til dem, der ikke ved, hvad Sport Live er, så er det en tv-kanal, man kan vælge i nogle af de valgpakker, der findes hos de forskellige tv-udbydere. Og på nuværende tidspunkt har UC en spil her til Jakob Pixi. Og laver et finteskud. Rigtig, rigtig flot skud her fra Jakob Pixi i de sidste sekunder. Og så var der tid. Og så blev der altså 6-2 til Silkeborg. Virkelig, virkelig en flot kamp. Godt spillet af Silkeborg. Og så skal Asgårds Hoved altså lige op i vandet og tænke lidt over, hvad deres planer er for næste kamp. Og det har de altså også god tid til. Der er altså i hvert fald en times pause nu mellem nuværende tidspunktskamp og næste kamp. Så 15:45 er vi tilbage med næste kamp. Så der er der altså pause, men det jeg kom fra, det er altså, at Sport Live, det er en kanal, man kan tilvælge i sin pakke. Og til dem, der har UC, der kan jeg fortælle, at ekstrakanalen på nuværende tidspunkt er Sport Live. Så slå derhen. Der er mulighed for, at de måske kan presse os ind til en live-kamp i dag. Og alternativt, så bliver kampen i hvert fald sendt i morgen. Hvis nok både formiddag og om aften. Umiddelbart kl. 8, hvis jeg husker programmet rigtigt. Men jeg er faktisk lidt i tvivl. Men virkelig, virkelig fedt, at de vælger at støtte op om kajakpolo. Har også tidligere været ude og sende live fra OCI, Odense Canoe Polo International. En af faktisk verdens største indendørs stævner. Virkelig nogle dygtige hold, der kommer, der kommer og spiller til det stævne. Ja, så det er super fedt, at vi er begyndt at få noget mere promovering på, men der har altså også været et team af virkelig passionerede, både spillere og frivillige og fra DKF også, men specielt Silas. Silas Kravl skal have en stor tak for det store stykke arbejde, han laver for sporten. Det er altså ham, der har stået for at få det meste op at køre, både af livestream og kommentator og generelt faktisk bare stævnet i år. Det er virkelig stort arbejde fra hans side, og det skylder vi ham alle sammen et stort, stort tak for. Og nu kan man altså her i baggrunden bemærke, at der bliver larmet en lille smule. Vi kan se, at der bliver ændret lidt i setup'et. Og det er simpelthen fordi, at Sport Live kommer nu, og så skal vi have ændret setup'et, så det bliver endnu federe og endnu mere optimalt for deres kameramænd og lignende. Så vi tjekker ud, og så vender vi tilbage. Muligvis lidt før 15:45, men tak for nu i hvert fald.